Ja, hej alle sammen. Det her, det er mig, og jeg hader at lave havearbejde. Jeg hedder i øvrigt Andreas, og mit kaldenavn, det er Dumbo, eller Klods Hans, for den sags skyld. Og det skyldes nok, at jeg som regel altid kommer galt afsted. Jeg blev også kaldt Klovo. Jeg ville egentlig gerne have været mekaniker, men jeg ved sgu ikke rigtig helt. Og så er jeg glad for mad. Jeg elsker chips og cola. Jeg plejer gerne at sige, at jeg lider af bulimi. Jeg glemmer bare at brække mig. Og så er der jo selvfølgelig lige det der med mit job. Ja, nogle gange så kan jeg sgu godt lide at drikke lidt. Nogle gange også lidt for meget. Ja, det sker jo. Hvad fanden skal jeg ellers give mig til? Det samme med mit job. Ja, det går sgu nok heller ikke lige helt som det skulle. Jamen, jeg er på vej. Nogle gange så har min chef det med at overreagere lidt, synes jeg.